Længe før de blev legender, blev Mufasa og den prins, som senere ville blive kendt som Scar-brødre. Hejsa, hvad hedder du? Mufasa. Takker er den kommende konge. Vi omgås aldrig nogensinde udstødte. Men far, jeg har reddet hans liv. Kom så! Jeg har en hemmelighed, Mufasa. Jeg har altid ønsket mig en bror. Jeg ønskede altid en bror, Mufasa. Dig og Taka sammen. Det er hjem. Afsted med jer to. I skal finde jeres plads i livets kredsløb. Kredsløbet er ødelagt. Der kan kun være én løvernes konge. Vi må kæmpe sammen. Hvis vi kæmper, så dør vi. Det her var ikke en del af min jobbeskrivelse. Jeg er her for at beskytte dig, min bror. Mufasa! Det her var en dårlig idé! Jeg gjorde det! Jeg redder! Undskyld, hvad sagde du?